Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Hvis nogen i dette hellige rum kan fremvise en begrundelse for, hvorfor dette par ikke skal vies på denne dag, så tal nu eller ti i al evighed. Okay, så tager jeg. Hvad mener du? Tag hvad? Ja, vi har snakket om... Er du sikker på, at dig og Pia ikke passer særlig godt sammen? Synes du ikke, vi passer godt sammen? Det er mest noget, vi har snakket om. Altså, det virker ikke som om, du altid lader Pia tage ud. Hvad mener du? For eksempel lige nu. Altså, du kan slet ikke sige noget. Jamen, det var jo for fanden mig, der fik spørgsmålet. Ej, Peter. Men bander altså bare ikke foran en præst. Jamen, han siger, at han ikke tror på vores kærlighed. Ej, pas lige ned, Peter. Hvis vi skal også høre, hvad Martin har at sige. Hvorfor holder du med ham? Synes du ikke, vi skal giftes? Jeg tror bare, jeg har det sådan lidt ambivalent med det hele. Nå, det synes jeg da ikke, jeg har hørt dig sige før. Jamen, det er jo fordi, du ikke lader hende snakke om. Jeg synes også klart, at vi er god til Peter. Hvornår var det noget om, at hun var for god til mig? Det er faktisk også noget, vi har snakket om. Hvorfor er hun for god til mig så? Du snorker. Det kan du da ikke vide. Jamen, du går i hvert fald rundt i den der grimme fliskøje. Ja, men du kan altid være lille ske. Pia, hun foretrækker faktisk at være store ske, så det er fint. Det er okay. Kan vi så blive gift nu? Nej, for du spiser altid de der one-pot kajnudler, når piger mediterer. Ja, en rigtig brokvæg. Okay, prøv at høre her. Er der nogen af jer, der har en god ting at sige om mig? Altså, der var jo den der gang, hvor Peter passede Coco, da Pernille og Carsten var i LaLandia. Nej, det var jo morgen. Gud, ja. Det ansvar kan Peter jo ikke klare. Han er så dårlig til alting. Ja, og loven. Ja, og han giver virkelig dårlig fodmassage. Okay, prøv at høre her. Vi står ikke heroppe for sjov. Er der nogen af jer, der har en god grund til, at mig og Pia står på det her alter i dag? Altså, du er jo egentlig ret skarp til det der Chromecast. Ja. Okay, så vi fortsætter. Ja. Vi skal komme til.